Og bum. I det her øjeblik, der har vi lige registreret og købt gulklud.dk. Gulklud.dk. Værsgo at spise. Og så siger du gulklud.dk. Hvad er det? Gulklud.dk. Det er vores nye website, som bliver basen for hele vores NFL-community, som vi vil bygge op, og selvfølgelig vil bygge op her, men mest for dig i fællesskab med alle jer derude. Og når jeg siger vi, så er det undertegnet, og så selvfølgelig et par stykker, som du måske kan huske fra tidligere NFL-dækning på en nu hedengang tv-station, nemlig Robin Lykke. Hej. Og manden, der holder kameraet, Lars Mathiasen. Goddag. Sådan. Og ja, de er fra Jylland. Eller er du ikke fra Jylland? Er du fra Jylland? Jeg er fra København. Robin er fra København. Men Lars er fra Jylland. Lars er Lions-fan, det kan han ikke selv gøre for. Jeg holder med i lilla. Og Robin? NFL. Vi har registreret gulklud.dk. Du kan gå derind og kigge. Der er ingen skid i øjeblikket. Vi har, og det er fordi vi er klar over, at de her jokes de kommer, vi har også registreret gulklud.dk. Den har jeg ikke her. Gulklud.dk, men sådan er et ekstra B, ikke? Haha. Vi har selvfølgelig vores normale Facebook-side, facebook.com/vildmednfl, så har vi gulklud.dk, og så den YouTube-kanal, hvor du sidder og ser den her video lige nu. De tre ting kommer til at danne vores NFL-univers, vores NFL-community, hvor vi vil dække NFL, og vi har en rigtig masse spændende tiltag. Den kommer selvfølgelig i luften, gulklud.dk, inden 1. september, sådan så vi er 100% klar til NFL-sæsonen. Og hold øje med det, vi skal selvfølgelig nok informere om det på Facebook, men hold øje med det, fordi der kommer altså nogle ret spændende ting derinde, og en masse ting, som du faktisk kender fra de gamle NFL-dage. Nu er den nye sider. Vi skal ikke lave NFL på fjernsyn, men vi skal lave NFL på din computer. Gulklud.dk. Det bliver skide sjovt. Vi glæder os, og vi håber, at I glæder jer til at være med og støtte op om det. Og skriv endelig her på Facebook eller på YouTube-kanalen, hvad I vil have, hvad I vil se. Vi vil gøre alt for jer. Det er jeres community. Det er bare os, der styrer den. Og vi glæder os rigtig, rigtig meget til at arbejde sammen med jer. Og hvad var det episoden hed? Ja, du får den lige igen. Gulklud. Gulklud.dk. Det kører. Vi ses. Hold øje med den. Der er masser af information til mig.